Hvad så alle sammen, velkommen til Krav til FIFA, og velkommen til en video, der faktisk kun kommer ud på kanalen, hvis jeg rent faktisk pakker noget godt, men ja, okay, som I kan se her, så har jeg altså 12.000 FIFA points, og som I kan se, så er det ikke den account, jeg plejer at være inde på. Mest af alt kan I se det, fordi rekorden ikke er fucking elendig, men ja, det her, det er faktisk min Xbox. Der er sikkert mange af jer, der ikke ved det. Jeg tror faktisk ikke, der er nogen af jer, der rigtig ved det overhovedet. Jeg ved ikke, hvordan I skulle vide det, men jeg har købt mig en Xbox for faktisk noget lang tid siden. Jeg har aldrig rigtig sådan lavet videoer på den. Jeg har egentlig bare mest brugt den til sådan lige at spille fra tid til anden. Og grund til, at jeg aldrig rigtig er kommet videre på den, er fordi jeg havde ventet på det rette tidspunkt til at lave en pack opening. For ligesom at få startet klubben op, få en masse ligesom gode... Få en masse spillere i klubben, så man kan lave squad building challenges, ligesom langsomt bygge klubben op og rent faktisk forhåbentlig få noget godt ud af det. Så det er sådan set planen, og derfor tænkte jeg, jamen lad os da bare fyre 12.000 FIFA points, og ja, I håber måske få noget godt, som sagt. Hvis jeg ikke får noget som helst godt, så er det ikke engang sikkert, at den her video kommer op, men hvis den her video ser den her video lige nu, så det er enten fordi jeg har valgt at uploade den alligevel, eller også så kan I rent faktisk forvente, at jeg får noget godt. Men ja, nok snak, skal vi ikke bare komme direkte i gang. Så vi har altså den første pack her, der er 55 kopakker ud, som I kan se her, megapakker med sjældne kort. 55 kopakker. Tag hul på den første her, lad os se, hvad vi får. Ikke nogen walkout, desværre. Det skal jo faktisk også, man skal jo også huske på faktisk Xbox. Kan man jo pakke legender? Så det er en lille sjov ting, der er i hvert fald 85 rated har vi sin hold da kæft, det er noget af en spiller at starte ud på. Jeg tror ikke, han går for en skid. Okay, ja, i anden pakke allerede får vi Aiden McGeady. Han pakker faktisk også i min 50k pakke på okay, er der nogen, der lige kan se det der grønne lys oppe i højre hjørne? Hold da kæft, nej. Er det en bug, eller? Hold kæft, det ser fedt ud nok. Det plejer, eller hvad hedder det, jeg åbnede også den 50k pakke, man fik for at lave nøglekampe på min Playstation-bror. Og der fik jeg også McGeady i den pakke, så nå, okay, men ja. Vi fik også faktisk Diego Simeone. Jeg ved ikke, om man går for noget, men vi stander bare i transfilsen alligevel også. Ellers, ud over det. Kviksel resten videre til næste pakke. Lad os tage hul på den tredje pakke her. Ikke nogen walk-up, desværre. Lad os se, hvad vi får. Får faktisk en inform, okay. Pakker altså Benatia inform fra, hvad hedder det, Juventus. Det er, wow. Jeg tror faktisk, han går for en del. Det er faktisk det fedeste det hele. Lad os lige have et check-up på den gang. Okay, glem det. En 85-rated inform fra Juventus går simpelthen for 20k. Det var godt nok skuffende, men okay, altså to special kort, indtil videre, det er faktisk et utroligt godt kort, men ja, jeg havde håbet på en, okay, jeg har ikke forventet, at han gik for sådan 100k, men kun 20 kort, det er faktisk virkelig, virkelig, virkelig lidt. Fair nok, fisk eller resten, videre til næste pakke, lad os se, om vi kan få noget godt i den her også. Det har altså været sådan to okay packs, man kigger på selv, at vi har fået nogle special kort. Ikke nogen her i den her, men vi får i hvert fald en 84-rated, eller over det er Christian Eriksen, 85-rated er det her faktisk still. Det er faktisk en rimelig god pack, og jeg tror også, han går for, i hvert fald en lille smule, det er jo hans upgraded version her, han går for, ja, han går faktisk for sådan 5k i hvert fald, er der bud på her, så det er faktisk en rimelig positiv en pakke også. Sidste 55k pack, der er her. Lad os åbne den, lad os se, hvad vi får. Det er en walkout, okay. Det er faktisk spændende. Lad os se, hvad det er. For en walkout, vi får faktisk to flash. Okay, så det er en walkout og en grøn spiller. Hvem walkouten er? Det er en tysk spiller. Det er... Reus! Marco Reus! Hold da kæft. Det må jeg edderæme sige. Okay, nu kommer det der grønne også frem, så ja, det er ligesom før, når man fik den der grønne spiller. Hold da kæft, man. Packlocket på den nye account her, det er jo sindssygt indtil videre. Vi har fået en inform og to grønne kort og walkout Marco Reus. På fem pakker. Det er faktisk rimelig fucking sindssygt. Lad os se, hvad han går for. Jeg aner ikke, hvad han går for, Marco Reus, men... ja... 60k. 60k, fint nok. Jeg havde faktisk håbet på bare minimum 50k, så det er faktisk rigtig positivt, det her. Hold da kæft, nogle packs, vi får. Det må jeg godt nok sige, det jeg har... Jeg har nærmest aldrig oplevet noget lignende, men det er bare en positiv ting. Sender Marco Reus til transferlisten. Ellers... ikke rigtig noget. Kviksel resten, så det var faktisk fem virkelig overraskende gode 55k packs. Jeg ved ikke, om vi skal fortsætte med 20k pakken eller 15k pakken. 15k pakken, det var den der, ja, den ganske normale premium guld pakke, men den her premium, eller hvad hedder det, Elektrum stjernespiller pakke, er faktisk sådan lidt speciel. For 12 spillere, minimum 6 af dem guld, minimum 6 af dem er sjældne. Jeg ved ikke, om det er worth, men lad os bare lige prøve at åbne nogle stykker, og så lad os se, hvad vi sådan får ud af det, fordi måske er der muligheden for os at få nogle okay, sølvspiller i hvert fald. Vi får først en Sonti her, tror jeg det var.
Det var det også faktisk en rigtig god spiller. Vi får upgraded Dolberg, men jeg tror ikke, at han går for så meget igen. Lad os lige prøve lidt flere af de her packs. Der er 10 af dem, vi kan åbne, så jeg tror faktisk bare, det er det, vi gør. Åbner alle 10. Næste pack her får vi Pirlo fra New York City FC. Ikke noget specielt over det overhovedet, men Gaia får vi. Det er en spiller, jeg ved, jeg kan bruge, fordi han er... Hvorfor prøver jeg at gemme alle spillere i klubben igen? Gaia er en rigtig, rigtig god spiller. Fantastisk nok min go-to venstreback, når jeg bygger La Liga-hold all the time. Så bare have ham i klubben. Det er altid en spiller, du kan sætte ind på det Liga-hold. Det er faktisk rimelig positivt. Har næste pack her. Ikke nogen walk-up der desværre. Heller ikke noget specielt i det her pack her. Rafa, upgraded Moses, lidt af hvert her og der. Jeg tror egentlig bare, at jeg sådan hurtigt vil flyve igennem de her packs her. Og så måske lige stoppe op, hvis vi får noget okay godt. Men ellers, I kommer ikke til at se alle 10. I kommer ikke til at se resten af de her packs her, medmindre jeg sådan packer noget godt i dem. Så ja, lad os bare hurtigt flyve igennem dem. Okay, og så, det siger jeg så, og så direkte i næste pack får vi faktisk Chris Smalling, der er 84 rated. Han ved jeg går for... Vi kan ikke huske helt præcis, hvad det er. Sådan 8K eller sådan noget. Ja, som vi kan se, der er 7K, der er budt på her. Så det er faktisk en god pack. Det er en rigtig god pack, det der. For at stille ærlig, men jeg tror ikke rigtigt, han går for noget desværre. Knap nok 2K, men okay. Fair nok. Igen, det er i hvert fald en masse gode spillere, vi får, vi kan bruge. Så ja, lad os gemme den i klubben. Og så i packen efter. Og så i packen efter får vi 86 rated Kompany. Hold da kæft. Det er... Okay, jeg ved ikke om han... Jeg tror ikke engang han går for noget sådan rigtigt. Ah, okay. Ah, okay. 10K alligevel. Okay, jeg kan godt lide, at vi får sådan... Jeg får tre rigtig skrald pakker i streg. Så siger jeg, nå, lad os bare lige hurtigt flyve igennem dem. Og så de næste to packs får jeg faktisk sådan et par rimelig gode spillere. Men okay. Igen. Kun positivt, vi får rigtig gode packs her. Vi gemmer sådan set bare det hele i klubben. Og hopper videre til næste pack her. Lad os se, vi er halvvejs igennem de her packs nu. Får vi noget godt den her gang? Den her gang får vi så ikke noget godt. Okay, så en pack senere igen. Og endnu en god spiller. 85 rated Koscielny. Virkelig, virkelig god forsvarsspiller. Men om han går for noget... Han går faktisk for, jeg ved ikke, jeg kan ikke se nogen bud på, om 13K er der i hvert fald en, der er budt på. Det er, jeg ved ikke lige, hvad der sker lige nu, men jeg er faktisk rimelig positivt overrasket over de packs her. Det plejer sådan normalt ikke rigtig at være noget sådan at komme efter med de her packs her. Mest af alt så får man lige måske en god spiller i en af de store packs, og så er det egentlig det. Men jeg har faktisk sådan consistently fået gode spillere igennem alle, næsten alle pakkerne. Det er faktisk... utrolig godt. Koscielny sender vi selvfølgelig også bare til klubben. Jeg ved ikke lige, hvad der sker, som sagt, lige i øjeblikket, men det er virkelig nogle gode packs. Vi får sådan en overraskende god... Mane? God spiller. Ja, vi får faktisk Mane her også, som jeg ikke om man går for sådan... Glem det. Han går for minimum 7K og kun 2 fish rated. Så glem hvad jeg sagde lige der, men wow. Så vi har altså den sidste 20K pack her. Lad os se hvad vi får. Det er i hvert fald en minimum 4 fish rated. Kan jeg se på det flere der, men det er så ikke ligefrem en af de bedste 4 fish rated vi får. Vi får målmand Asenjo fra Villarreal der. Nogle ellers gode spillere i pakken. Ikke lige sådan hvad jeg kan se af, men okay. Fair nok. Vi har stadig 2.500 FIFA points tilbage, og jeg tror egentlig bare, at vi sådan fortsætter med de her 15k packs. Tag hul på den første her. Får kun en enkelt rare spiller, og det er engang en guldspiller. Okay, wow. Så det her, det er nu, vi kommer til de packs der, hvor jeg ligesom snakkede om, at, at nu er der ikke sådan rigtig mere at komme efter. Vi har fået nogle gode packs, og jeg tror bare, det her er de EA's måde at sige på. Krause. Du har fået nok. Lad os nu lige tage en slapper. Okay, så det her var sådan den første sådan okay, gode 15k pack. I alle de 15k packs, jeg har åbnet indtil videre. Får 2 fjerfisk, fordi jeg... Okay. Jeg tænkte så, jeg så, at vi fik 2 store flere, og jeg så den ene af dem var iskud, så jeg tænkte, okay, måske gemmer der sig endnu en god en, og så var det så bare shaka. Men stadigvæk, det her var sådan den... Altså, vi kan se, at jeg har kun 700 points tilbage, og... Det her var sådan den, det her indtil videre den eneste rigtig gode. Jeg tror ikke engang, I skulle gå for noget som helst overhovedet. Vi kan se, nej, ikke engang. Altså,
2,5K måske, hvis vi er heldige, men okay, stadigvæk. Det er vel something, I guess, men overhovedet ikke noget specielt i den pack. Det er altså sidste 15K pack her, Thiago. Får vi ham ingenting mere overhovedet. For Peter Utaka, OB-legende. My man. Jeg overvejer stadig at lave hans squad-building challenge på min PlayStation-account. Bare fordi det er fucking Peter Utaka. Bedste OB-spiller nogensinde. Ikke biased overhovedet. Men okay, 100 points tilbage. Jeg ved ikke, om vi skal åbne en premium sølvpakke eller en guldpakke. Ja, fuck it. Vi tager bare en guldpakke. Højere chance for at få nogle guldspillere, som vi kan bruge til squad building challenges. Desværre ikke nogen challenge spillere, men okay. Ikke at jeg forventede det. Og ikke at jeg kan klage over ikke at få nogen challenge spillere overhovedet. Den ene challenge ting, vi får, er en guldkontrakt. Ellers får vi Nikolic, vi får Iron der, og så får vi Peter Crouch. Langt fra en speciel pack, men ja. Hvad kunne du forvente af en 5K pack? Og så var det altså det for den her pack opening her. Virkelig, virkelig god pack opening. Og jeg sagde sådan i starten, I skal ikke forvente, at den her kommer ud, hvis jeg ikke får noget godt. Lad os sige, jeg fik noget pænt fucking vildt. Men ja. Reus, Benatia, Mane. Fik en masse sjældne guldspillere. Lad os lige prøve at gå ind på vores klub også, allerede 258 spiller i klubben, det er eddermame sindssygt. Vi får to, hvad hedder det, grønne kort også, Kompany, Martinez, Eriksen, Koscielny, Garay, Smalling, Asenio, Isco. Så mange gode højrelated spillere, det er faktisk egentlig virkelig sindssygt, når man tænker over det. Hvor god den her pack opening var. Ja, jeg er yderst tilfreds med den her pack opening her, lad os bare sige det sådan. Men udover det, så er der altså ikke andet at sige end tusind mange tak, fordi at I sidder med som i den her endnu en gang, er jeg altså her med en pakkeåbning, og den er rent faktisk virkelig succesfuld. Kan man, er det dansk ord? Det siger vi bare, det er. Virkelig positivt overrasket over den her pakkeåbning. Jeg er faktisk virkelig glad for, hvordan det forløb sig, fordi nu kommer der endelig en video fra min serie, og så er det faktisk noget fedt noget, som I forhåbentlig derude har nyt, hvis I har i hvert fald, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide like på videoen. Hvis I kunne tænke jer at se mere fra mig af, så kan I selvfølgelig også gå ned og klikke på subscribe-knappen. Endnu en gang, tusind mange gange tak, fordi I er ligesom alle sammen. Og vi ses!